Det er lidt tid før det går i gang rigtigt med at brænde. Vil du lige se på det? Hej, Simon, kan du komme derind? Skal du have en forlænger? Nej, det er fint. Med der heksehylder ind mod. Der er det hele i, så I skal passe lidt på, hvad det siger. Hvor er... Der er ikke noget, skat. Der er ikke noget ballon. Der er ikke noget, der siger bare. Nej, der er ikke noget. Der er kun... Hvor er Filippa? Du skal se det, Susanne. Åh, jo, det med jo. Nå. Så nu kommer det. Så sig lige til dem, når det er sendt på. Filippa? Og så skulle vi fotografere det, og så sende det ind til radioen i Slagtedal. Filippa, skal du ikke se på? Man kan lugte det. Også en til. Mangler vi bare nogle heksehylder, hva'? Ja, det er det. Der skal lige lægge nogle heksehylder i bunden her. Det dufter Flyv over lige om lidt. Sådan noget tror jeg, jeg gør noget forkert. Ej, hvor er det synd, hun skal brændes. Det er da godt, hun er en heks. Hun har været så sød. Filippa, kom og se. Nu er der en ind. Ej, Vi hvor er det elsker hyggeligt. Sankte Hans, Sankte Hans. Ej, jeg skulle have haft det skrevet sammen med papirerne. Ja. La la Jeg har slet ikke tænkt på det. la la Jeg forstår det der. Simon. Så er der en til heks. Så er du brænder hun. Men Simon, giv slip! Giv slip, Simon! Giv slip, Simon! Så brænder jeg tøjet af hende, mand. Ej, det skal... Ej, Simon. Nu tager hun sig til hovedet. Det er varmt det her. Nå, nu flyver hun. Ja. Ej, hvor er hun synd. Men hun smiler, hun er glad. Utroligt nok, ikke? Jo. Det er lidt vildt. Så lader verden med et smil. Jeg havde jeg ikke skrevet sammen med sidste år eller sidste år. Havde jeg ikke det? Vi stod rundt om bålet alle sammen og sang, ikke? Jo. Jeg har slet ikke tænkt på, at jeg rundt. Jo, vi gjorde. Mig havde printet sådan nogle Ja. så vi var sådan, vi stod sådan en rundkreds rundt om. Hvilken, så sang vi sang til hen, og så sang vi sang til hans. Ja, så stod vi og sang her. Jeg kender den ikke udenad. Det kan også godt være, det var min mor. Det er garanteret, at min mor og far, der mere tænkt på det end mig. Ja, jeg tror, de havde det Så med. det er faktisk deres skyld. Så det er faktisk dem, der skal have skylden, Susanne. Det er ikke mig. Nu er den væk. Jeg ved ikke hvorfor, men Sankt Hans, den sang er altså også svær at huske. Jeg kan ikke huske den. Nej. Jeg kan kun lide Jeg den. tror, det var derfor, vi så havde printet den ud og så stod. Jeg synes bare, I bare har det. Det er samme tekst. Jamen, det har jeg ikke. Så Blokbjerg. Så hun fløj. Jubi. Nej, nu virker Så stjernen. hjem igen næste år. Gud, nej, de virker sgu da ikke. Jo, de har været der. De er der, jeg kan høre dem. Må jeg godt kunne se. Og næste gang, så skal man proppe ordentligt mange heksehylder. Tag nogle helt store elefant. Ej, burde. Over i kanonslaget gav et chok, hvad han ville få. Der er sådan en raket ind i. Ja, men det var der ikke i vores heks i dag, kan jeg forstå. Nu må vi købe det næste år. Er den godt, Karen? Ej, vi har en heks til næste år, fordi nu havde vi en ekstra. Kan vi ikke bare brænde 2 af? Hjem fra haven af. Bananer hjem fra haven. Ja. Ej, så slår hun 3 derhjemme. Ja, det har vi jo sagt. Puh, det stinker. Vi løber.